Velkommen til Amisol Travels nye dynamiske online bestillingsmodul, som vil give dig nye muligheder for at rejse og mere fleksibilitet i tidspunkterne, du ønsker at rejse på. Her er en kvik gennemgang af, hvordan du bestiller bedst muligt online. Du starter med at vælge, hvilken lufthavn du vil rejse fra. I dette tilfælde Gardermoen. Du vælger destination og endelig rejsemål. Hvor mange antal voksne I ønsker at rejse. Gør opmærksom på, at I mere end 4 voksne, der skal rejse, så skal der bestillingen gøres af 2 gange, da man bestiller per værelse. Klik op på vores kalender. Dato for, hvornår I ønsker at rejse, og hvor lang tid rejsen skal vare. Og klikker på søg. Så får I en oversigt over de forskellige datoer fra den dato, I har valgt. Og første mulighed, tjekker I, kan det passe med jeres tidspunkt og tidspunkter på dagen, afrejse, ankomst osv. Og der er tale om et rutefly, low fare betingelser, i dette tilfælde med Norwegian. I vælger denne her mulighed. Herefter får I en liste for udrejse fra Gardermoen omkring forskellige tidspunkter på dagen, hvornår det passer jer. Der er forskellige rejselængder, og der kan være mellemlandinger indimellem. Så vær opmærksom på dette, og klik på de små ikoner her for at se, hvad mellemlandingen indebærer, og hvad tiderne er. Klik på det tidspunkt, der passer jer bedst, og i dette tilfælde kunne det være et direkte fly. Nedenunder vælger I så hjemrejse tidspunktet, og i dette tilfælde er der kun én mulighed, som I så klikker ind på og fortsætter. I kan nu se, hvad I har valgt her i højre side, præcis med udrejse og så videre, og nu skal I ind og vælge jeres hotel. I har formentlig læst lidt om hotellerne og tjekket ud, hvad der passer jer bedst, og om I ønsker med eller uden all inclusive, eller hvilken madforplejning der skal være med. I vælger hotellet. I kan se, inden I vælger, også en oversigt på, hvad er grundprisen, hvad koster det for flyet, og hvad er flytillægget, og hvad er den samlede pris per person, og totalprisen for alle de rejsende. Vælg den ønskede rejse. Så er der generelle valg, og her er der så mulighed for at bestille transfer til hotellet tur-retur for begge personer, og hakke af i voksen 1 og voksen 2. Og igen, i højre side kan I hele tiden følge med i, hvad er det for valg, I har gjort jer. Fortsætte. Her indtaster I så fulde navn på de personer, der skal rejse, som det står præcis i passet. Tilkendegiver, om der er tale om en mand eller en kvinde. Vælger fødselsdato, er vigtigt, når der er tale om rutefly, at vi har den information med. I vælger adresse. Udfylder alt omkring postnummer og by, som sædvanlige kontaktoplysninger. Opgiv så mange som mulige telefonnumre, så vi altid kan komme i kontakt med jer, enten før rejsen, eller på rejsen, eller efter rejsen, hvis det skulle være nødvendigt. Omkring e-post er det meget vigtigt, at I her også dobbelttjekker, at alle taster står nøjagtigt som det skal, så vi er sikre på, at I får tilsendt rejsebeviset. Voksen 2, det vil sige jeres rejsedeltager nummer 2, taster I også her. Fulde navn og tilkendegiver, om der er tale om en mand eller kvinde. Og fødselsdato, måned og år.
I har også mulighed for at vælge afbestillingsforsikring, forsikringen der går ind og dækker i tilfælde af, at I bliver syge, eller nærtstående familie bliver syge før jeres afrejse, så I får refunderet alle penge og ikke mister noget på billetten. Klikker I her. Afbestillingsforsikring kan kun købes, inden rejsen er betalt og ikke tillægges senere. Og igen har I oversigten i højre side. I fortsætter. Rejseinformationerne. Tjek igen nøjagtigt, om der er tale om de rigtige tidspunkter, I har valgt, det der passer jer bedst, antal personer, og derefter kommer betalingsinformationen. Den er splittet op i grundpris, rutefly, flytillæg, transfer, hotel og afbestillingsforsikring, de valg I har gjort jer. Det er meget vigtigt, at I går ind og læser rejsevilkårene, og klikker af her, I har læst dem og godtager dem. Og derefter bestiller I rejsen. Det er vigtigt information her, det er, at betalingen sker i 2 steps. Det vil sige, første betaling, det er, at I betaler direkte til flyselskabet. Step 2 betaler I restbeløbet, som er til os til Amisol Travel, derfor denne opdeling. Og I starter på step 1, hvor I så får betalt nu, og I går ind og vælger, om I ønsker at betale med Visa eller Diners, og gennemfører betalingen, får en kvittering, får en ny mulighed for restbeløbet og betale direkte til Amisol, modtager en kvittering for dette, og derefter får I så jeres rejsebevis sendt på e-mailen, og det kan I printe ud, og I er klar til at rejse. Tak for opmærksomheden, og rigtig god rejse.